Oh, fuck. Whoa. Fuck. Ja, det stop. Nå, nå. Og se, når næsten i mors kage, hva'? Ja, der skulle du faktisk ikke have gået der, mand. Nej, det er fucking sygt! Hvad er det her med? Så vi kan holde en stor... Hvad... Fuck. Bare tag den samme klip, fordi... Hvis nytter så... Fuck, mand! Nytter så... Hvad sker der? Angående paladset, det går ikke. Tak, du. Men jeg tænkte på angående det gamle pal... Huset, så... fejrer... gamle hus, så vi kan holde en kæmpe fest nytår så. Bang! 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 Bulle, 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 bulle. Det første, der sker, når vi kommer ud af huset og optager, det er hende der, som kører den bil, og hun sidder og pisser. Ej, fuck, vi er lige gået igennem det. Nej!